Jeg hedder Anne, og jeg arbejder i Corporate Finance her i Mindset. Derudover sidder jeg med administrative opgaver. Og derudover så tager jeg mig af rigtig mange forfaldende ting her i huset. Det vil sig personalearrangementer, såsom høstfest, kick-off, receptioner, når vi flytter i nye lokaler. Det kunne også være at finde nye lokaler, i og med at vi vækster rigtig meget for tiden. Vi får mange nye folk ombord, og dem skal vi have godt fra start. Derfor er det også os her i Corporate Finance, der tager os af at få dem godt fra start. Få sørget for, at alt er klar, når de tropper ind ad døren første arbejdsdag. Jeg synes, Mindset er et rigtig godt sted at arbejde, fordi der er stor fleksibilitet, der er en rigtig god fordeling af trygge opgaver og nye opgaver. Der er det velkendte, man kan møde ind til, og så lige pludselig bliver man præsenteret for noget helt nyt. Kan du tage den opgave? Og det gør vi jo glad og fro her i firmaet. Og derfor har man lært noget nyt næsten hver dag, når man går hjem. Og derudover så har jeg nogle fantastiske kollegaer, som jeg møder ind til hver dag, som vi jo nærmest er på morgenkrammer med. Det er en fornøjelse at gå på arbejde med sådan nogle mennesker hver dag. Det er høj ekspertise og kompetence i hele huset, og det er en fantastisk humor, og der bliver passet på hinanden. Jeg plejer at sige, at det her det er storfamilien.